Det her er en lille video, så I lige kan se, hvad der er der i vejen. Jeg håber, I kan hjælpe mig. Så for lige se. I kan se her. Jeg sender mit anlæg her. Og den der, den pære, den her, den er... Jeg ved ikke, om I kan se det, fokuserer ikke så godt, der mobilkamera. Nå, men den står på off nu. Når jeg så tager det her, det er bare et 2-cells batteri, jeg har lige at teste med. Når jeg så tager det ind i, så skal I se lige om lidt. Den er stadig på off herovre, men den står og blinker. Hvordan kan det lade sig gøre? Nå, nummer 2 er, det er tændt. Så begynder jeg så at tænde her. Så holder den op. Der er en motor her. Så står den så der og blinker. Når jeg så giver gas, så er den bare grøn. Blæseren kører fint nok nu. Grøn. Giver gas her. Og når jeg bakker, så går den over i rød. Hvad kan der være i vejen? Og det lyser fint nok, min modtager. Ja, jeg har prøvet lidt af hvert sådan. Men jeg håber, I kan hjælpe mig. Hej.